Jeg er født med en hjertefejl, så blev jeg opereret første gang, da jeg var 2 år. Anden gang, da jeg var 12 år. Og så her, da jeg var 42 år sidste gang. Jeg har en ICD indopereret her lidt ovenover mit hjerte, og det er en ICD, det er sådan en avanceret pacemaker, som opsamler data og sender så dataene ind til hjerteafdelingen inde på Rigshospitalet. ICD'en kan både formindske hjerterytmen, den kan forøge hjerterytmen, og så kan den så også slå, hvis mit hjerte går helt i stå. Selvfølgelig er der det, at jeg ved aldrig, om den slår. Og det kunne lige så godt ske, når jeg kører bil på motorvejen. Så den usikkerhed er der. Hvis jeg har været udsat for noget, hvor jeg synes, jeg har fået en føling eller noget, så kan jeg selv sende ind til Rigshospitalet via Bluetooth. Og så behandler de alle de informationer, de modtager fra mig. Og så kan de så via Scout-projektet, så kan de så kommunikere via min app på telefonen. Det kunne være, at det kunne bruges præventivt for at man ikke skal igennem sådan en masse ubehagelige oplevelser. Det ville jo være fantastisk. Altså, og det er jo så det, jeg håber på. Det er jo, at nogle af de data, jeg giver i nogle af de her projekter, det kan være med til at hjælpe andre, så man kan være mere proaktiv og ligesom udnytte den viden og connecte de her data sammen. Jeg synes egentlig ikke, det gør noget, at det er private virksomheder, som får mulighed for at få nogle data. Det er dem, der sidder med alt know-how omkring udvikling af teknik. Jamen, så vil det gavne patienten i den sidste ende.